Jeg har lavet et regneark. Vi har fået tilbud for 3 låneudbydere. Nu vil jeg gennemgå hver af de 3 tilbud ved hjælp af min tabel. I tabellen indtaster man lånets størrelse, som vi har indsat til 30.000 kroner i alle 3. For hver udbyder har vi fået oplyst ydelsen og antal måneder, man skal betale. Vi har selv udregnet den månedlige rente. Tabellen viser så, hvad ydelsen er hver måned, de tilskrevne renter, det månedlige gebyr, afdraget på lånen og restgælden. Nu tager vi det første lån for Mundus Finans. Ydelsen er 776 kroner om måneden, og renten er 0,81 per måned. Hvis der ikke var stiftelsesgebyr og månedlige omkostninger, vil Sofie have tilbagebetalt sin gæld efter 48 måneder, altså 4 år. Nu prøver vi at lave et stiftelsesgebyr på 3.000 kroner og en månedlig omkostning på 145 kroner. Og nu kan vi se, at lånet først udløber efter 66 måneder, altså 1,5 år mere end uden disse omkostninger.